good, Johnny Cash. Yes. Yes. Goal. For Sam. Good, old, good old Johnny. Skål, Lange. Skål. Og velkommen til. Så er vi på den igen. Nemt, endnu, et, ja. Endnu et fantastisk afsnit, forhåbentlig. Dagens lejeste uge er i den omgang sponsoreret og produceret af Heineken. ikke en af mineralvand. Hvis du har lyst til en vand, der smager lidt af øl, køb Heineken. Jamen altså, jeg tænker også, det er selvfølgelig lidt af en nedgradering i forhold til, at vi fik gyldne damer sidste gang. Man kan godt se, at det var mig, der havde øl med sidste gang. Store håndgranater. Ja, ja, ja. Apropos øl, så så jeg lige en ny øl, der hed Snake Venom, der var på helt vildt mange procent. Jeg tror, det var 60% eller 67%, den var på, den øl, der var helt sygt. Hvad så, dranker? Jeg skal have lidt uvidt spejer. Der var sådan en advarselsklistermærke omkring den, hvor der står, at man skal ikke drikke den alene over en omgang. Hvorfor ikke? Fordi... Fedt at have en ølstund, der bliver bare doven. Ja. Og så har jeg coronatider. Hey, vi skal lige dele den her. Er det så en almindelig ølstund? Ja, sådan en almindelig glasflask. Jeg kan ikke engang huske, hvorfor den hjemmeside, man kunne... Glasøl. Glasøl. Du må ikke dele med nogen, der corona. Du må ingenting, faktisk. Det ved jeg da. Nå, skal altså, vi lige præsentere hinanden? Må man kun være under 10 hjemme med dig? Ja. Og så en gang igen. Jamen, jeg kan godt starte. Så starter DJ. Ja, Robert, Snyder. Jeg prøver at starte. Snyder. Robert. DJ. Ingen Facebook. Bum. Kører bare. Laver musik. Vlogger. Gør du det? Det gør jeg faktisk. Hvor er det henne, det hit? Hvor det er? Hvor er det henne? Hvor er sommerhittet? Det får du også set. Lige om lidt snart. Rolig nu derovre. Jeg er helt rolig. Jeg har ikke ventet mere end 2 måneder, så det er fint. Ja, ja. Hvem siger det? Det kan være, der går 2 måneder nu. Det kan være, der går 2 uger. Det kan være, der går 2 dage. Det kan være, der går 2 timer. Du kan ikke sidde uge efter uge og sige, du er musikproducer og laver musik, og vi har ikke set et eneste stykke evidens. Jeg har jo spillet det. Det er jo spillet i vloggen og i podcasten. Men hvis det ikke er på Spotify, så findes det ikke. Nej, men det er rigtigt. Men der, hvor det ligger lige nu, det er det forbandede cover. Jeg er ikke tilfreds. Nej. Men det igen, det er det, der gør dig til den, du er, Robert, detaljen. Ja. Hvis der er nogen derude, der er designer, eller har lyst til at smide lige en hvad hedder det, en DM, slide ind til mig DM's, eller ikke min, men altså vores, ikke? Og hvis I også gerne med et forslag til cover, hvis I har et på Instagram, hashtag, eller snabla hedder det, like, kammerater, ja, så kan vi tjekke det ud. Og for jer, der kender DJ-verden som mig selv, så et cover, det er ikke nødvendigvis et CD-cover, det er faktisk det logo, som man bruger, når man laver et enkelt track, som er på for eksempel Spotify, ikke? Yes. Det kalder man også et cover. Yes. Et billede til tracket. Et billede til tracket. Vi kan smide et billede op som et eksempel. Her er fra en af mine tidligere. Yes. Wow. Det virkede på sidste video. Ja, ja, ja. Hvad synes I om old school Snyder Gulasch? Altså, kæft mig, jeg blev sulten, da jeg så billedet igen. Ja, det var godt. Det var godt. Ja. Nå, næste rækken. Anders Cook. Sådan. Restauratør. Madentusiast. Tobis Vogter. The usual. Jamen altså, Tobi, a.k.a. Bowes. Bowes. Har rent faktisk i dag Bowes fået lov at komme på arbejde og lege med IT. Og har igen overtaget chaufførtjenesten for Chris. Yep. Og jeg passer også lidt på Cook en gang imellem. Har du underholdt ham i dag? Jamen, vi snakkede i telefon i dag. Ja, det går. Vi snakker faktisk. Ja. Lækkert. Vi konverserede lige lidt. Sådan. Chris Christoffersen, tidligere basketballspiller og kendis. nu arbejder jeg med IT. Jeg har også været på arbejde i dag og hygget mig. Jeg glæder mig til at få min chef tilbage i morgen. Yeah. Skal du på arbejde i morgen, Robert? Ja, det skal jeg i hvert fald. Kæft, man. Skal du tage ud af de sweats der? Tager du rigtig tøj på? Nej, nej, nej. Ude, hvor mennesker kan se dig. Det er det, han sidder. Nej, vi kan ikke se. Jamen, man skulle da også på arbejde, mand. Inden bag. Men han skal da stadig på arbejde. Ja, vi kører. Du går sgu da ikke rundt sådan der udenfor. Jo da. Går alle steder. Toilet udenfor. Bad. Det er kun Tobi, der har den pæne blå trøje på. Det er kun ham, der er blå. Nej, jeg havde faktisk hvid skjort på og blå habitjakke i dag. Oh. Så det er det, faktisk slap af i skjorten. Okay. Så jeg er også rimelig afslaget. Du ligner sådan en mexikansk mafia. Fordi jeg har sådan en tynd nakke, der nemt kan knække. Ja, det kan vi da finde ud af. Sikkert. Jamen skål. Skål. Har vi nogle... Er der nogle gode emner på bordet? Hvad har vi i dag? Hvad dag det er i dag? Nej, emner. Jamen vi har jo Lillemor, hun har jo stillet et spørgsmål inde på Instagram. Siger vi nogle flotte fyre?
Det var nok mest møntet på mig, tror jeg. Det tror jeg også, det er. Men for det er faktisk lidt forlængelse af hendes mor, som spørger os, og hun vil gerne have, at vi snakker om mænds forfængelighed, hvor at lillemor så spørger, hvem ordner vores hår og skæg? Fordi vi mænd har jo også en tendens til at have en frisør eller en barber, vi går til efterhånden, som vi måske ikke havde for 10 år siden. Der gik man derhen, hvor det kostede 100 kroner. Mm. Ja. Hvad med jer? Skal jeg starte noget? Ja. Ja, fordi du er som rimelig viking. Altså, du går sådan lidt. Du er den mest hårvækst her. Jamen, jeg får lige, som sagt, jeg bliver ikke barberet eller klippet. Nej, jeg er lidt ligesom du snakker om det. Gik det billigste sted til de 200 kroner. Og det fandt jeg så ud af, at det var for dyrt, så du blev slet ikke klippet. Nej, det var så en af, faktisk næsten, jeg tror ikke, du kender med ellers en af vores fælles bekendte. Phyllis, som havde en salon et stykke tid, og nu klipper hun bare privat. Mm. Så det er der, jeg bliver klippet. Og så en barber, der har jeg ikke altid. Jeg har faktisk altid været sådan rimelig clean shaved. Jeg har ikke rigtig haft skæg før nu. Så det skal jeg lige finde ud af, om du kan hjælpe mig med. Du har åbenbart noget. Ja, ja. Tager vi det bagefter. Kigger vi på det næste uge. Jeg synes, du er meget fed med skæg på. Også fordi, så ligner du også lidt mere end på 40. Ja, det er rigtigt. Du ordner lige hurtigt med den nyslebende kokkekniv ude i køkkenet, ikke også, når han skal barberes? Ingen problem. Jamen, jeg har den helt dyr. Det er trimmeren fra Elgiganten, der klarer både håret og skægget. Jeg får bare lidt det samme. Herhjemme. Nå, jeg tror, du mener også dit junk. Nå, det er privat sager, som du må se senere. Der kommer ikke et billede. Ja, vi håber ikke, det er den samme. Men førhen i tiden har brugt jeg faktisk også Phyllis, der boede i midtbyen. Blev ned og blev klippet og lige fik trim skægget lidt. Og det var gode tider dengang. Så kom coronaen og alle mulige andre ting. Så havde man ikke råd til det mere. Ej, de 100 det var også gratis dengang. Så, men, ja. Så nu, der er det bare mig selv. Jamen altså, nu for mit vedkommende stopper det jo snart med at gå til frisør. Nu bliver det snart klipperen ned for Elgiganten, ligesom Robert, om ikke så lang tid. Det men ellers, så, har du sagt i så mange år. Ellers så min mor klippede mig i mange år, fordi hun var uddannet frisør, og man boede hjemme. Og så hvis man var hjemme på besøg, skal jeg lige klippe, jamen fair nok. Men så flyttede man jo længere væk fra den gamle, og så har man jo gået til forskellige frisører. Og jeg er også i en periode gået til frisør hos Phyllis, dengang hun havde en salon. Så og ja, nu er det bare sådan lidt random her. Altså det er alle de store kanoner, der bliver klippet dernede, jeg siger det bare. Det er, så, altså ja. Robert Schneider, Chris Christoffersen, Klaus Hommerhoff. Ja. Jeg tror, også løbet ned, ja, så det er rigtigt. Robert, han kan smide mange pitch op fra Phyllis gamle salon, hvis der. Ja, der blev godt nok taget mange. Ja, det var nærmest lige før, det var en gang i ugen, eller en gang i 14. dag. Det var faktisk, jeg tror faktisk, det var hver fredag. Jeg har aldrig set en mand med så lidt hår gå til så meget for til frisøren. Det var hver fredag, jeg var med. Hvorfor var det? Fordi det skulle se godt ud. Det var, skulle jo være smooth. Ja, altså. Og det var også god PR for hende, ikke? Jamen altså, jeg har jo været 10 år, faktisk, var jeg ganger i barbershoppen op i Hans Hartvig Sædomstræde, som nu er skiftet til barberen i Pistolstræde. Og det er så simpelthen fordi, at det er ophørt, kan man sige. Så det hed barbershoppen før. Så begyndte alle de her mennesker at lave alle mulige barberbutikker. Men dengang jeg startede, der var der jo barberen nede ved åen. Der var Thomas Barber, Thomas Kim, han blev uddannet dernede fra. Han startede så sin egen butik op i Hans Hartvig Sædomstræde. Han har så nu Blå, der ligger nede i det gamle Grisk. Jeg ved faktisk ikke, hvad lokalet hedder, men det ligger omkring Guldsmedgade. Ja, om og bagved der, det er i gården, ikke? Ja, præcis. Og så nogle af hans drenge, altså nogle af dem, han har uddannet, Blue og Shady og så en, der hedder Nico. De har så overtaget og har så nu barbershoppen i Pistolstræde, som I alle sammen lige skal tage og tjekke ud. Alle elever, alle barberer, der startede derop, de startede med mig, alle sammen. Ja. De startede med at trimme mig først, alle eleverne i 10 år. Og de startede med at barbere mig, fordi jeg er svær at skære i, og fordi jeg har store runde kinder. så det er nemt. Men alle sammen, de startede med mig derop. Ja. Og jeg går til barberer en gang om ugen, og det har jeg gjort i, ja, nu 11 år. Sådan. Jeg har så blevet nødt til at barbere mig selv 2 gange under coronakrisen. Det er derfor, du snakker om det, at du er helt panikken. Prøv at høre, jeg har ikke nogen shaver. Jeg har ikke noget skum. Jeg aner ikke, hvad fanden jeg skulle gøre. Vi har et rigtig godt billede, eller du har et godt billede af første gang, du faktisk rent faktisk kunne klippe dig selv. Det kunne man måske smide op, hvis vi gider.
Ja, jeg tror faktisk godt, jeg kan finde det, men det kan vi måske lige smide op af der, hvor jeg sådan helt panisk går ind i en butik og tænker, hvad fuck gør jeg? Jeg bliver nødt til at ringe til min barber for at spørge, hvad skal jeg købe? Jamen, du skal bare have sådan en Mark 3 og så sådan noget skum der. Og så tænker jeg, okay, hvor svært kan det være? Der er så 800 forskellige Mark 3'er og 400 milliarder slags skum. Ja, ja. Og så er det sådan, du kan få en med 6 blade på, en ja. Med 28 blade på. Ja. Barberingen gik egentlig meget smooth, og det var egentlig meget tilfredsstillende at stå og gøre selv også. Ikke til nærmestvis lige så tilfredsstillende, som at læne sig tilbage i stolen ved en af sine bedste kammerater, som Blue er for mig den dag i dag. Vi har kendt hinanden i 10 år. Og snakke om, what's up, du ved. Hvordan går det? Og hele den der shop-mentalitet er bare noget helt specielt, synes jeg. Det er jo en oplevelse, tænker jeg. Det er det, og det er jo igen det der med en mands forfængelighed, ikke? Altså, hvad gør man? Altså, jeg har brugt knap 200.000 på uger. Nu synes jeg, det her det er det fedeste, ikke? Så nu ligger de bare der i mig glor, så det skifter jo hele tiden. Men, ja. Men det der med at have en halv times relax, det har altid været super fedt for mig. Ja. Det var, at vi skal prøve det. Jamen, Chris skal ned i næste uge. Jeg tænker, at vi kunne lige hugge det, eller hugge det. Vi kan få en bajer samtidig også. Det, jeg kan fortælle dig, du kan få bajer. Nu er de jo ved at bygge det hele om, jo, så der går lige noget tid, så åbner de op. Der. De er sgu nogle gode drenge, og konkurrencen er blevet hård i Aarhus, fordi folk de underbyder hinanden helt vildt. Og hvis du kender, dem der kender Thomas Kim, altså barber, ved, at det er topkvalitet. Så nu han har så sin egen lille projekt på det der blå, hvor han laver noget comedy og sådan noget. Så han gider ikke rigtig køre butik på samme måde som før. Men selve butikken, som den er nu, med Nico og Blue i spidsen, det er altså the real deal. Altså der får du ikke noget, der ikke fungerer. Og det er lidt det, som jeg synes, man oplever på nogle af de der pop-up. Igen, det har ikke noget at gøre med deres identitet at gøre, men der er rigtig mange indvandrerbarberer, der åbner op, og folk kommer bare ud med helt og halvt skæv skæt, og så, fordi de jo ikke, der er ikke der, de er jo ikke uddannet. Nogle er måske uddannet frisører, men Thomas Kim var en af de første uddannede barberer, og en af de første, der fik lov uddannet andre barberer. Så de er uddannet til at barbere, og så har sekundær. Så har de så fået Nico ind, som er uddannet frisør, som har lært at barbere, men uddanner eleverne i at klippe hår. Så kommer der nogen ind, der har svært hår. Lad os for eksempel sige, kommer ind med langt hår eller et eller andet. Eller en eller anden svær klipning. Jamen, så kan Nico gå hen og support. Han har uddannet en damefrisør. Kommer der ind med kæmpe skæb, der skal have det plejet, jamen så har Blue ikke lavet andet. Ja. Så, hvor der er rigtig, jeg tror, der er rigtig mange barberbutikker, der bliver åbnet, fordi det er hyggeligt. Også for ejerne. Ja. Det er det, og det har vi også sige, det seneste par år, så er det næsten også åbnet op, ligesom kebabsteder og pizzasteder. Det er jo helt nok. Ja. Ja, altså, jeg så lige, at der var en barbershop, der åbnede i Parkhusene nede på Rosø. Jeg ved ikke, om de måske har kommet blandt de drenge, du kender. Jo, men det er ikke... De ligger lige der, altså de skulle være cool nok. Jeg tror, de hedder Aarhus Barber. Ja. De skulle være cool nok og tage deres job seriøst. Altså. Ja, så er der den der Uno Mars dernede ved havnebadet, den der containerbyen der også. Men det er en frisør, ikke? Jeg tror både, det er barber / frisør. Åh, jeg ved sgu ikke. Altså, jeg skal ikke ind til en tatoverer, der både tatoverer og piercer. Jeg skal ind til en tatoverer. Ja. Altså sådan er jeg, du ved, jeg skal. Men mindre de har de forskellige, ligesom de har for eksempel der. Jo. Men så. Altså, alle gør det jo godt, det kommer så med, hvad man der vil. Men jeg har det sådan lidt, du ved, der er bare en grund til, at det koster 300 kroner at blive gjort nogen steder. Hvordan fanden kan I gøre det til 150? Mm. Der må være en eller anden grund til. Det kan fandme ikke være så svært at stille sådan en... Huslejen. Det kan ikke være så svært at stille sådan en lille bitte stål, hvad hedder det, dimse igennem pikhovedet, kan der det? Nej, det kan det. Det kommer an med, at man skulle bruge en hammer, ligesom hvis man skulle igennem dit pikhoved. Præcis. Men nej, barbershoppen Pistolstrædet. Fede fyre og... Ja. Nå, men jeg synes det er også, det er interessant at se. Det er jo håndværk, det de laver sådan nogle barberer der, hvis det er de rigtige steder. Og det ser jo hyggeligt ud, som I siger. Prøv at, jeg tager jer gerne med ned, drenge. Så tager vi en tur derned en lørdag. Jeg ved det også, hvis man kommer ind på den der bar ved siden af Tina Nok, den de åbnede ved siden af, der er der også en barbershop inde i baren. Ja, der før, jamen det var jo det gamle barbershoppen, som havde to barberer dernede. Ja. For ligesom at prøve konceptet af. Og nu har Andreas, som har tjener nok, så sin egen barberer derinde. Jeg ved ikke, hvem de er sådan noget. Men det er jo igen, det er der, fordi det er hyggeligt, og det er en service og, altså. Men jeg synes bare, man kan se utroligt, at du kan se forskel på, om de er uddannet barberer, eller om de bare synes, det er sjovt. Det er spændende at se nu her, hvad der kommer til at ske med alle værtshusene. Er det på mandag, eller hvad? Åh, hvad fanden. Jeg har lige siddet og lavet. Nej, værtshusene, det er også den 18. ligesom restauranten, ikke? De små værtshusene. Jo, og så åbent til klokken 24. Ja. Men det er så fra på mandag. Ja. Er det der? Ja. Nå, okay.
2 kvadratmeter, tror jeg, det er per gæst, vi skal have, og 1 meters afstand fra bord til bord. Så vi bliver ikke så udfordret som andre restauranter. Nej, nej. Det bliver spændende at se nede ved åen, for eksempel. Jeg tror, udservering er noget andet. Ja, men det er jo ikke fordi, at det er sommer endnu, kan man sige. Nej, men... Ej, så er det jo til ret så varmere. Jeg ved ikke, men jeg tror... Uanset hvad, så bliver det virkelig tricky. Jeg tror, man kommer til at se i markedet, at priserne stiger på restauranterne. Ja. Jeg tror, fordi man bliver nødt til at erkende, at hvis din husleje er 100.000, jamen, så er den stadigvæk 100.000. Det ændrer ikke, hvor mange gæster du har. Også selvom du kun kan få det halve ind. Det samme med medarbejder. Ja, det koster det samme. Ja. Råvarer koster vel også det samme, hvis det ikke også er sten. Vi har ikke set nogen stigninger endnu, men altså igen, der er så mange producenter, der er faldet, altså som ikke er her mere. Ja. Altså den producent for eksempel, der har lavet andevinger til mig, som jeg bruger til en speciel sauce, jeg laver noget på restauranten, det eksisterer ikke mere. Nå. Fordi de brændte ind med alle enderne, og de kunne så ikke yngle videre, og ja. Nej. Vildt. Der er meget af det, jeg tror, du ser først lukningerne efter. Ja. Ja, men virkningerne fra det. Ja. Påvirkningerne fra, der kommer først om et halvt år til et helt års tid. Fordi der er mange, der siger, vi har en idé, lad os prøve at se, om den virker, og hvis den så ikke virker, så gør det så. Vi halsen. Og der er også mange, der ligger inde med råvarkeren til os. Helt vildt, altså vi kom jo af med vores i takeaway i første bølge, men der er mange restauranter, der som køber stort ind, som ligger inde med meget. Jeg hørte også, at caféerne nede på åen, de skal lukke allerede kl. 23. Ja, det er jo nok, fordi det tager dem en time at lukke ned, måske. Jamen, det gør det. Men det bliver også, altså det bliver fandme også svært at få folk derned, altså. Jeg ved det ikke, jeg begynder sgu at være med, efter de folk, der snakker med i branchen. Flere og flere tror sgu bare på, at de får fuld hus, og vores bookinger viser det. Kralin er fuld hus de næste 3-4 uger. Ja. Men det er jo så, fordi vi er begrænset antal, jo. Det er jo så det, så jamen, det er altså, så mange mennesker. Jamen er det så, ja, fordi det er jo, for jer er det jo, som du siger, jamen, så er det jo fuld hus med, hvor mange skal jeg have til fuld hus? 20? Nej, det skal ja, vi, altså, vi har 24 sædepladser. Vi kalder 20 for fuld hus. Ja. Og det er fordi, at nogle gange, så er der et firmasbord, hvor vi tager 3 på. Ja, ja, præcis. Men når vi er omkring de 20, der jeg tror, vi kan tage de gæster, vi må få. Når vi har været nede og måle lidt i går, og så måler vi det hele efter i morgen. Nu når vi har fået retningslinjerne, så ved vi præcis, hvor mange gæster vi kan have. Ja. Det vil være fint nok, hvis I kan have dem alle sammen fyldt, jo. Jeg tror ikke helt, vi kan, men vi kan nok ligge om... Jeg håber på 16. 18 kunne være helt fed. Ja. Kan vi have 18 inden, fordi så kan vi kalde alle vores gæster ind, for vi skal nok få 18 alle dage. Ja, præcis. Altså, fordi folk, de gerne vil os. Folk, altså... Vi er ikke altid noget, folk vælger til. For nogle folk, der er vi necessary, du ved. Ja. Man skal bare ned og have den fede oplevelse. Ja. Hvor man kan sige, det kan være den der gang nachos, den måske mere bliver valgt fra nogle gange. Ja, på caféerne, ikke? Ja, ja. 100%. Jeg tror, det er lidt ligesom det, du sagde, at Hommelhoff havde udtalt sig om, at folk de kommer til at købe mere kvalitet. Ja, jamen det tror jeg også. Derfor forsvinder alle de der mindre steder, der ikke har kvalitet. Jeg ved ikke, om de forsvinder. Jeg tror bare, folk de siger, vi vil ud og spise godt. Men jeg er helt sikker på, at der er nogen, der siger, vi vil hellere 4 gange ned til åen og bruge 500 4 gange, end vi vil 1 gang på grillen og bruge 2.000 per mand. Så er nogle mennesker, tror jeg, også der. Ja, det er der. Men så er du bare ude 4 gange på et crowded sted. Og det er nok der ideen, som Hummelhoff siger. Folk de hælder nok til at kun at komme 1 gang, og så gør det ordentligt, og så gør det 1 gang om måneden. Ja. Ja. Ja, det bliver spændende at se. Det tror jeg. Men så det ud til op i Norge, var åbningerne af restauranterne gået meget godt, og de har fint med gæster. Ja, har de nogle restriktioner? Ikke andet end også de har den der meter-restriktion der. Nå, det samme, okay. Ja. Jeg tror også, det tager også tid, før man kan se noget. De kan se på tallene, eller se, om der sker noget, ikke? Man kan være uheldig, som det var i Sydkorea, han åbnede op for natlivet, og så er der en tosses, eller han nok ikke vidste, han har været smittet, men så efter han har været ude, ikke, og så har haft en indirekte og en direkte adgang til, hvad, 5.000 mennesker? 5.700 mennesker. 5.700, næsten 6.000 mennesker, som er smittet på en aften, ikke? Eller har risiko for at blive smittet, ikke? Ja, men det kan være alt fra kontanthåndtering til badeværelseshåndtag til... Ja. Jamen, det er jo, altså bare være inde på klubben og så... Altså. Og det er også det, som jeg tror, det er spændende at se med nattelivet i Danmark, ikke? Og hvornår de får lov, når sådan noget det sker, ikke? Og man går rigtig længe, eller... Så mener du sådan klubs? Ja, clubs. Nightclubs. Ja, altså ikke værtshus. Nej. Nej, der var ikke nogen spillejobs. Intet. Altså...
alle dem, jeg havde booket og det hele, de... Kan du få nogen kompensation? Det kan jeg godt, ja. Okay. Der er kommet noget frem, og, hvor man skal søge igennem, hedder det? Altså, Koda, de har skrevet noget, Koda har også gjort de vil noget, hjælpe med at søge om midlerne. Nå, men det er jo lige så meget, altså det er jo tabt arbejdsfortjeneste. Det er det. Men det er jo bare sindssygt svært. Du kan jo kun få det, hvis du kan dokumentere det. Men der kan man så sige, jamen jeg har et booket job på x antal timer til x antal pris. Men går det ikke meget lidt, som de gør her? Det er jo meget, du skal jo bare bevise kontrakt. Okay. Alle de jobs, du har kontrakt på, selvfølgelig, kontrakt dem kan du bevise. Dem kan du få en procentdel af. Det er jo ikke hele jobbet, man får. Nej, men du har heller ikke lavet jobbet. Præcis. Men du har stadigvæk lavet en eller anden form for årsbudget over, det kan være, at du lige har købt en equalizer i februar måned, den skal jo betales tilbage. Det vil jeg godt sige. Men jeg prøver at lære lingoen. Du lærer slangen. Tror jeg egentlig, at indbrudstyver og sådan noget, de kan få noget refunderet. Jeg tænker, folk er jo hjemme hele tiden, de kan jo ikke gå ind. Det er faktisk spændende at se, om politiet med statistikken, om de kan se, at den er faldet, eller... Grænsen er jo lukket. Lad os være sidst. Og der bliver ikke så lige så mange bilstæger og østeuropæer, der lige kører en tur op, men ja, det tror jeg da helt sikkert. Folk er jo hjemme. Ja. De tager ikke ud og spiser i weekenden, de tager ikke i sommerhus, de tager selvfølgelig er det. De ligger bare klar derhjemme med køllerne og baseballbattet og... Kom så! Jeg tror, der er taget rigtig meget, der er blevet fraud, kunne jeg godt forestille mig, for der har været så meget handel på internettet, kunne jeg forestille mig. Ja, du har da en lille oplevelse. Ja, altså... Nå ja, den har jeg lige kørt afslutningen på med Amazon. Jamen altså, det viser jo, at hver gang man handler på Amazon, så er der sådan et ID i endelsen af den betalingsstreg, eller det konto, det du kan se på dit kontoudtog. Og det var der ikke på den her, der stod der bare... Så det lignede som om, det var Amazon, men der var ikke... Det skal lige siges til dem, til lytterne, som lytter med nu her, at Tobias havde fået en skræk oplevelse på en dag, at der var nogen, der havde hævet nogle penge, som stod var fra Amazon, som han ikke havde hævet ved på hans konto, som han lige fik tjekket op på ret hurtigt inden for et par timer, tror jeg. Så de var heller ikke engang hævet? Det var bare en fake? Jo, de var hævet. Hvordan? Nå, okay, så forstår jeg ikke. Så det er, så gør det, at jeg ringer ind til min bank og siger, at der er hævet det her. Jeg tror ikke, det er fra Amazon. Jeg tror, det er svindel, og jeg kender ikke noget til det beløb her. Jeg har ikke noget mail på det eller noget som helst. Så sagde han, jamen spær dit kort, og så gør en indsigelse imod det her træk på dit kort. Og så gik der 3 dage efter, eller sådan noget, så jeg fået pengene tilbage. Så det kun, hvis modparten gør en indsigelse, jeg kan risikere, at jeg skal aflevere pengene igen. Men det skal de jo komme med beviser for, at jeg rent faktisk har lavet. Og så det, der også hjælper mig, det er, at jeg har meldt mit kort til det, der hedder Verified by Visa, hvor du får sådan en kode på en sms, du så skal teste ind for at godkende det af dig. Og jeg har heller ikke en Verified by Visa besked fra det tidspunkt, hvor pengene skulle være trukket. Så det vil sige, at nogen har trukket pengene fra din konto, ja. Men hvorfor har de så... Og så prøver de at lave et smokescreen ved at sælge en falsk Amazon-mail. Ja, fordi hvis du bare sidder og kigger dit kontoudtog igennem, så vil du tænke, jamen det er bare et træk fra Amazon. Men nu er jeg ikke lige sådan en, der handler på Amazon hele tiden, så derfor bed jeg noget mærke i, at der skulle være trukket 1.392 kroner på mit kort. Så jeg kan kun sige derude, husk at tjekke jeres kontoudtog, det er en rigtig god idé en gang imellem. Men det er bare, tænker du bare, hvis, altså, prøv at tænke på, hvor mange ældre mennesker, eller... familier, der handler, nej, som har handlet på nettet, som måske har, hvor de har en familie, som helt, har handlet. Helt ærligt snak, for nu sidder vi jo her kun med legekammeraterne her, og kammeraterne derude. Mm. Prøv at høre, jeg har ikke tjekket min, altså aldrig. Jo, jeg tror en gang, min advokat viste mig, hvordan man gjorde. Jeg har sådan, jeg får en sms, eller jeg får en besked på min telefon, hver gang jeg køber noget. Okay, det vil ikke du ved mig, det kan jeg lige så godt sige. Men hver gang, tror, det har min Nordea-appen, der kan du gå ind og sætte det på. Så hver gang, der bliver trukket noget, så får du en sms, det bliver trukket, det her, det bliver overført her, det her, det gør sådan. Og det er så fint. Det jeg prøver at sige, det er, at jeg som person tjekker ikke mit tjek. Nej. Jeg har folk til at tjekke det for mig. Ja. Jeg aner det ikke. Nej, men det lyder hårdt, men prøv at høre, det er der lillemor, der kommer og siger til mig, nu skal vi lige spænde billedet den her måned. Ja, eller jo. Jeg har lige flyttet nogle penge til vores opsparing, og jeg sidder bare der, altså, jeg tjekker det ikke. Så der er jo folk som mig derude, som hvor det der, det kunne de bare fyre. Ja, præcis. Ja, problemet er jo så bare, hvis du ikke, det er jo sådan noget, så kan det være, at de gør det næste måned. Jamen, og næste det. Måned. Ja, sagtens, næste måned. Sagtens. Jeg har jo haft den helt store, ja. Hvor vi snakker 30.000 om dagen, blev trukket. Fra din fars konto, for du har det ikke.
Ja, det var før, Minus. Det var før han købte huset. Det var før jeg købte huset. Hvordan har kæmpe kasse kredit? Hvor jeg fik et opkald fra Apple, hvor jeg var sådan tænkt, om jeg havde bestilt en iPhone. Og sådan. Hvordan ved du, det er et rigtigt Apple-opkald? Fordi hver eneste gang Windows, de ringer til mig ned fra Indien, så ligger jeg altså på. We are from Microsoft Service fordi, Windows. Fordi de ikke ringer fra Indien, og de ikke snakker indisk. Derfor. Jeg lukker da alt sådan noget. Men det var faktisk, det var ikke fordi, han skulle have nogle kontooplysninger, men han skulle bare høre, om det var korrekt, jeg havde bestilt 11 iPhones som privatperson. Det var mange. Det var sådan, ikke for Europa faktisk. Det er det faktisk ikke. Jeg var sådan lidt, jeg mindes ikke lige, at jeg har bestilt 11 iPhones, eller overhovedet én iPhone. Så det er nej, det vil jeg, kender jeg ikke lige noget til. Nej, så skulle jeg lige kontakte min bank, fordi der er sådan nogen, der bestilte mit navn. Og sådan fortsatte det bare i, jeg tror det var en uge, selvom min kort var blevet spærret. Og det viser så, i tidernes morgen, havde jeg bestilt noget på Michael Kors hjemmeside. Og deres hjemmeside blev hacket. Ja, officiel hjemmeside. Officiel hjemmeside. Og den officielle hjemmeside, den blev hacket, hvor de fik fat i alle kontooplysningerne, kort og det hele. Og det var grunden til, at de fik mine oplysninger. Der blev så heldigvis, der blev hævet de to første dage, hvor jeg var sådan helt i chok, ikke? Fordi det var næsten 60.000 på to dage. Danske Bank, som jeg har, de var ret hurtige. Jeg fik pengene med det samme igen. Der gik en time efter, at jeg lavede en indsigelse, så bum, så havde jeg pengene på kontoen igen. Så det var rart nok, fordi det var sådan lige, okay, 60.000, fair nok. Det kan godt være, at jeg ikke er millionær. Men, svarer stadigvæk næsten til, at du har tjent det dobbelte for at have dem, ikke? Så. Ja, lige præcis. Så det var meget skræmmende, og så kunne de se efterfølgende, jamen der er faktisk allerede reserveret, jeg tror, at det var rundt op på 115-20.000 i alt, at der var blevet reserveret hen, men det ville så ikke blive noget at blive trukket, fordi vi har spærret kortet og det hele. Så det var jo en helt stor. Men det er jo også sjovt, fordi hvis du så kontakter banken om sådan nogle, hvis der synes er sådan nogle svindel. Synes du, det var sjovt at gøre det? Nej, men der er nej, for jeg fik jo ikke de der fucking iPhones. Nej, man. Nej, men hvis du er i sådan en situation, og du kontakter banken og siger, det her, det her herfra og sådan noget, hvordan det vil ledes, hvis du nu overfører til andre kontoer og sådan noget, fordi så kan banken jo ikke kunne se, at for eksempel den her konto, hvis man nu køber et eller andet og overfører noget til en anden konto, som laver noget svindel, køb eller hvad det nu må være, så kan banken se, jamen der er andre, der, det her kontonummer er registreret, hvor der er fire andre, der er registreret som fraud. Og hvor fanden de ikke gør noget ved det falder jeg ikke. Ja. Jeg synes jo, det er bemærkelsesværdigt, at sådan nogle steder, hvor du køber spil og andre ting online, som Steam og Origin og sådan noget, de bliver ikke hacket, og de er nok nogle af dem, der har allerflest bankinformationer. Om det kan, gør det jo også en gang. Nu ikke det er Amazon. Det er jo alle hackerne, som der sidder derinde. Nå, men det er, der er med mange børn, der har lånt forældrenes kort til at købe spil til 10 euro, der er ikke, hvor informationen de blokkede, ikke? Men PlayStation blev jo hacket. Ja, så det sker en gang imellem. Ja, men det er jo også PlayStation. Jeg snakker om det. Jeg prøver at høre, den dag Steam bliver lukket ned, det er jo det, jeg bliver overrasket. Prøv at høre. Hver gang jeg åbner mit Steam, eller åbner for en anden computer, så er det verified per telefon, verified per mail, verified op i røven. Hver gang du vil give et spil til en kammerat, verify det. Jamen, det er pissehitterende. Ja. Men der er jo tydeligvis en grund til to faktor. Men altså, det er også derfor, at du ser mere med det her two-factor authentication. Ja. Ligesom at verified by Visa er også sådan, du skal have den her telefon fysisk ved dig med det her nummer, hvor vi sender en sms med den kode, altså du skal have to dele for at kan, men alligevel er nogle steder, kan det jo så åbenbart hjælpe og snyde alligevel. Det må også være svært for ældre mennesker, altså. Der er sgu ikke mange ældre mennesker, der har to. Men der jeg ved det jo ikke. Jeg vil lige komme. Men de har ikke mobiltelefon måske. Jeg vil lige komme med et fif, hvis man gerne vil følge med i, når der sker store leaks af følsomme informationer, såsom personfølsomme oplysninger eller kreditkort og sådan noget, så er der en hjemmeside, der hedder youvebeenporn.org, hvor man kan gå ind og se de her leaks. Undskyld, you've been what? Det skal jeg ikke have til. Det skal lige have en gang til. You've been porned. Nå, porned. Nå, okay. Jeg tror, du sagde noget helt andet, sorry. Jeg synes ikke, det her, det lød til at starte med, men jeg tænkte også bare. Hvis man melder sig til den med sin mailadresse, så kan man se, hvis en. Ja, det betyder en optager. Okay. Så kan man. Jeg synes, de optager begge to, der er ikke fucket op i den i dag. Vi har nogle tekniske problemer, og derfor kunne kende opmærksom. Hvis ens e-mailadresse på nogle af de tjenester, hvor man har tilmeldt sig via sin e-mailadresse, at der er et leak på nogle af de databaser, jamen så vil det blive meldt ud via
den hjemmeside, som kan man, så anbefaler de jo selvfølgelig, at man skynder sig at gå ind og skifte password på alle sine tjenester. Det skal man faktisk. Det burde man faktisk gøre en gang om måneden, skifte password på sine tjenester. Det er en god idé i hvert fald. Ja, det siger de, men hold da op. Jeg ved ikke, hvad jeg skal skifte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det er en dårlig idé. Så er min kode bare ud. Tak for lov. Den skal vi lige have bip på den der. Robert, kan du lige have en bip, når han lige siger det der? Tak. Nej, jeg putter bare kukkespøvs ind over. Jamen prøv at høre. Ingen bip til. Jamen prøv at høre. I daglig, en helt almindelig dagligdag, der runder jeg vel et sted mellem 5 og 10 tjenester, hvor jeg bruger passwords. Ja. Det kan jeg sgu da ikke skifte hver måned. Get the science. Det er da galt, Mathias. Hvorfor ikke? Du kan få sådan en app, der genererer en ny password hver gang. Der er også der er så rigtig mange hjemmesider, hvor du siger, så har du et password til det, og så genererer, så siger dem, jeg til at tilmelde her, her, her og her, og så genererer den hver uge, genererer den et nyt password for dig. Så det altid ændrer sig. Så fedt. Kuptering. Altså, jeg har jo fundet fidusen. Jeg lader bare være med at købe shit online. Altså, jeg køber ikke noget online. Nej, jeg synes også, det var rigtig fint efter det der corona. Så havde jeg bare VPN nede i hvad hedder det, Italien, og fik mit Pornhub Premium gratis. Det var fantastisk. Det hørte jeg faktisk godt noget om. Jeg tror faktisk mere eller mindre, de har tilbudt det til i Europa. Ja, det tror jeg faktisk godt. Det var sådan. Men jeg har aldrig fattet, hvad er Pornhub Premium? Hvad fanden er der galt med det andet? Det fungerer da fint. Jeg skulle ikke gide at sætte mig ind i det. Det synes jeg, du var lidt hurtigt på træk. Somebody knows. Det er jo ikke pas, Mr. Google. Ikke ved det. Nej, men jeg hørte faktisk godt noget om, at de har givet gratis. Jeg ved ikke engang, hvad det premium er, men de har givet det der premium til nogen. Altså, det var først det, jeg tog bare mente, altså, you've been pawned. Nå, men nu har du prøvet det. Hvad er forskellen? Ja, hvad er forskellen? Det er sjovt, jeg har ikke prøvet det. Kom så med det, Chris. Jeg har ikke prøvet det. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg har prøvet porn op. Okay. Jo, jeg har ikke prøvet Pornhub Premium. Jo, helt enig om, hvis du går ind på Pornhub, så går du ind, så er der nogle videoer, du kan søge nogle ting, der er det, du gerne vil have. Hvad fanden er Premium så? Jeg synes bare, vi skylder vores legekammerater at have klar til næste gang, vi fundet ud af, hvad det rent faktisk består. Jeg kunne godt forestille mig, det er lidt ligesom YouTube. Du kan jo 4K, rigtig 4K-film, så skal du ind og være Premium. Og så du mener opløsning? Ja, opløsning, ja. Det er sgu det. Det kan være, der er nogle exclusives. Jeg så et eller andet med, at jeg kan ikke huske procentantallet, men i hvert fald største del af mennesker, de ser porno på deres telefon nu til dags alligevel. Hvem fanden gør det? Jamen, det gør folk, der har et parforhold, Chris. Der ikke bare kan sidde og fedte den af 24-7, ikke? På 77 tommer hen i stuen. Det er sofaen, hvor du plads til. Der er en stor soundbar og subwoofer ned. Altså, jeg skal lige sige, at Robert har større TV, end jeg har. Og større subwoofer. Og ny sofa. Jamen, Roberts sofa, den er så stor. Men Robert er stadig alene. Single. Ready to mingle. Han mangler nogen i hans 8-personer sofa. Det er Tobias der også. Det er Chris der også. Ja, han mangler ikke nogen. Med det. Altså, ja. Han har ikke en 8-personer sofa. Ej, han har en ny sofa faktisk. Lækker ny sofa faktisk. Ja. Jeg har aldrig været oppe. Har du aldrig været oppe? Jo, det er bare gået så stærkt, du kan huske det. Okay, wow. Det sagde hun også i går. I kontekst er det selvfølgelig. Men faktum var, at første gang vi holdt nytår sammen nede i Lighthouse, da der var natmad, der var du lige hurtigt op og få en hurtig guided tur i lejlighederne. Nej, ikke din. Det var da sikkert. Har du lige hurtigt man er kun op at se forældrenes lejlighed. Ja, ja. Penthouse. Jeg var op og ryge, dengang der røg jeg deroppe, ryge en cigaret med Chris og spise en pølse. Ja. Det er rigtigt. Og så var fælles bekendt, han dansede på bordet med en eller anden pige med store læber. Du var også utrolig glad for den der pølse der med brød til. På her, ja. Og sinups. Jeg kan godt fortælle jer. Der var rigtig Dijon. Jeg skal til grillfest fredag og lørdag. To dejlige familier bliver dejlige. Men hele mit køkken derhjemme, det syder lige nu, er kød, jeg skal lave. Men hvis der er en ting, jeg ikke selv laver, så er det pølser. Der har jeg fået sådan nogle ekstra krydrede frankfurter. Og ikke det der putte lakrids og fucking... Hvor var det? Jamen alt det der lort i pølserne. Du ved, i gamle dage, der er en god pølse, der var den, der smagte mest. Ikke? Nu putter de... Prøv, hvis du går op til en helt almindelig slagter, så har de 30 forskellige grillpølser. Ja, du kan få med lakrids og havtorn, eller grannåle og skridtsvede, eller... Blar, du kan få... Jeg skal bare have det der ost i. Helt almindelig grillpølse. 30% ekstra er det gode. Det vil sige 30% ekstra suppe, 30% ekstra peber, 30% ekstra salt, 30% alt det der smager godt. Ja. Slagt og ride op på en pebronskade. Det er en pølse, der smager af pølse. Okay, jeg ved godt, jeg elsker også en ostepølse. Det synes jeg er mega lækkert. Ja, ostepølse, mega. Men en grillpølse skal ikke... Der, du skal, og du skal fucking ikke putte chili i det. Nu fuck af med det lort. Prøv nu at høre. En pølse på en grill skal smage af grillen.
og god kød, god kvalitet, ikke? Jo. Så kan alt det andet, det kan du putte i din hotdog på shelf, fordi det alligevel smager af cancerfremkaldende lorteprodukter. så kan du lige så godt putte noget i. Men skud til slagteriet i Amperbruns Gade. Så kommer jeg op, jeg skal bruge nogle ribs, ikke? Så spørger jeg dig op, slagter homie, jeg skal bruge nogle ribs. Jamen, vi har kun kampben, chef. Så siger jeg, det ved du godt, det er godt nok til mig. Så siger han, ja, det ved jeg godt. Kom lige forbi i morgen. Kampben, det er det, I alle sammen kender som ribs. Det er de her små. Ja. Så kommer jeg op, så har han long bone ribs. Det, som vi i gamle dage vidste, han kaldte for gode ben. Det, man kogte dengang, kaldte knæveben. Ja. Med kød på. Dem har jeg så saltet i 24 timer derhjemme i en saltlag. Så bliver de dampet i aften sammen med en dry rub, og så bliver de lagt i marinade i morgen, og de skal så først bruges lørdag. Så har jeg fået koteletter fra Iberico Gris med ben på, som jeg skal have i morgen, sammen med mine grillpølser. Kan skal vi lige bestille sige, samme menu? Det skal lige siges, at siden første dag, at vi alle sammen, eller jeg mødte Cook, så har han snakket om hans fantastiske ben, hans fantastiske grillevner på en grill. Og han har kunnet grill for os alle sammen på den tidspunkt. Og vi hører altid, at man holder grillfest med alle mulige andre. Jeg skulle lige til at sige, hey, time out. Hvor er min invite i den der weekend her? Hvad fanden? Jamen, I er jo ikke rigtige venner, I er jo mine legekammerater. Jeg har sagt til jer... Så vi har brugt gulasch tid på en legekammerat, ikke rigtige venner. Prøv at høre, jeg siger bare, sig til, have haven, have grillen, jeg kommer med kødet. Så kan I sgu købe en gang kartoffelsalat. Ej, nu skal vi have Marias kartoffelsalat. Men som, det, jeg er fuldstændig klar. Det, der skete med de venner, jeg har her, det er, at de var bare før jer. De sagde, hey chef. Men det er også fint, hvis regne weekend. Det er koldt og dårligt. Jeg håber, det pisser ned. Altså, vi får bare lige Weber Danmark til at lige at låne en grill, så chefen lige kan vise, hvordan sat man laver ribs. De har kontakter med før, Weber. Jamen så, faktisk. Så vi laver bare en fræk aftale med dem så. Men jeg får altså kigget på havemøbler og det hele. Jeg skal ikke bruge nogle møbler, så bare bruge en grill. Nej, men jeg tænker bare, hvor vi kan sidde og spise. det er jo lidt mere til os andre, det er ikke så meget til dig. Ja, så Robert, man skal ikke brænde møbler af på grillen, det gør man på bål. Hey, det var bare fordi jeg sad på en stol og ikke kunne holde til en voksen mand sad på en stol. Og nej, jeg er ikke fed. Jeg vil meget gerne grille for andre. Jeg vil meget gerne servere ribs for jer. Fedt. Ribs, og vi skal også have lavet julefrokost, hvor I skal finde ud af... Julefrokost? Der er også poolparty. Altså, ja, poolparty, men den har vi snakket om. Ja. Hvad siger du, Bo, til Chris? Var du ikke med? Jo, men jeg tænker bare, altså, vi er stadig maj måned, ikke? Man skal være i god tid. Julefrokost næste weekend. Bum, så kører vi. Nej, men julefrokost for os, det bliver jo nok en eller anden gang i september eller sådan noget. For derfra så er jeg sgu for travlt til. Ja, eller januar, februar. Det er også fint. Nytårsaften. Ja, nytårsaften. Der er du også for travlt. Ja, jeg glæder mig til september allerede. Så julefrokost. Det er også der natklubben sikkert åbner så. Ja, det er helt perfekt. Se, det er der hvor I var yngre end mig, ikke? Nej. Så skal man bare ud og drikke og hore og danse og bo og... Hvad snakker du om? Jeg siger, så ender det bare med, at det er os to, der sidder der, for de der to der... De skal ud af dem. Jeg synes da, at vi kunne da overveje om til julefrokosten, om vi skal have det der fantastiske band, der har lavet Street Racing. Og Fiskeekspressen. Det er længe siden, vi har hørt noget fra dem. Det er det faktisk. Hvad sker der? Skal vi lige have et lille klip ind, ja. Ja, Fiskeekspressen. Ja, her. Jeg ser dig køre forbi hver morgen. Hvad hedder det? Man kan ikke engang følge dem på Instagram. De er 100 år gamle. Ikke bandet, personerne. Jeg tror sgu ikke, de har noget hipstagram. Tror du ikke det? Altså, det er lever de overhovedet? Er det ikke, har de en booker? Jeg tror, det er 100%. Kunne du forestille dig, Fiskeekspressen komme hen foran et plejehjem og spille koncert? Hvad er de gamle lille ting, du hørte det der? Nej, men jeg vil fandme gerne lave pølser under pizza snegl til det event, der. Det kan jeg lige sige. Det vil være eddermame med et vildt event. Hvis I kan tygge det. Det er bare at lave det og sove. Jeg kommer med noget minestronesup. Minestronesup. Har vi ellers nogle andre spørgsmål på... Er der nogen, der kigger med? Jeg har nogle emner noget, vi snakker. Altså, jeg vil faktisk gerne sige, men det er måske også lidt, fordi vi jo vælger at skyde et ekstra show her, fordi vi forventer, at jeg får lidt travlt med restauranterne til åbningen i næste uge, men ingen gang Hvide Peter har faktisk stillet et spørgsmål. Hvad med Johanne? Johanne har, men spørgsmålet er, om vi skal ringe til Hvide Peter og spørge om et spørgsmål, så han kan være live i æderen. Det gør det. Kan vi det, producer? Det kan vi godt. Bare hold op til mikrofonen med på hotellet. Ja. Du er bare
du kan snakke tæt op til mikrofonen. Man kan altid smide sit telefonnummer ind på kommentaren, så ringer vi. Ja. Hey, I ved, Peter, vi sidder ved at optage legekammerater, og vi mangler et godt spørgsmål. Har du ikke tilfældigvis set, du er live med i podcasten? Jo, det er været den mest vilde oplevelse, jeg nogensinde har haft. Med hvad, Peter? Vi har haft mange vilde oplevelser. Hvad er den vildeste oplevelse, du har haft, om det er med mad, eller om det er sex, eller om det er... Oh. At du har fået bank, eller om det er Chris, der slået i ansigtet i barske, eller... Det er godt spørgsmål. Ja. Grammy eller eller Peter, det er, vi siger tak for spørgsmålet. Tak for det. Sig tak, dreng. Tak. Ja, mange tak. Ses, Peter. Ja, vi ses, Pete. Hey. Det var sgu da ikke lige frem en af de nemme, han kom med der, vel? Fordi det er det da. Der er sket mange vilde ting i vores liv, synes jeg. Så, hvad er lige den vildeste? Jeg sidder og tænker, hvad kan man sige? Ja, hvilken er stueren til at snakke om? Altså, der er mange, der... Jamen, så lad os lige bruge 3 sekunder på at definere, hvad prøv det vildeste er. Prøv mine forældre sidder og hører det der, det var klar, ikke? Gør de? Det tænker jeg. Skud til Bornholm. Det har jeg så også fundet ud af, at min far han også gør, og min søster også gør. Det kan bare se. Nå, så. Altså, hører pappa Schneider det? Ja, han sagde, nå, men jeg har da set jer, hvor I sidder nede i kælderen. Det er sgu fedt. Okay. Men altså, det er lidt sjovt, ikke? Og hans slyngelstue, det var sådan bare i et hjørne, hvor man skulle hamre, ikke? Vi sidder her med elektronik og farvelys og sådan noget. Nu hørte jeg... Lad os lige definere, hvad det vildeste er så. Ja. Det er det vildeste, man har oplevet. Jamen, er det adrenalin? Er det rundt på gulvet? Eller er det eufori? Det vil vel være... Der er jo mange former for vildskab, altså... Det jeg, synes, det, jeg synes, det skal være eufori. Eufori. Ja, det synes jeg, det synes jeg. Ja, altså positiv upbeat. Ja, ja, det synes jeg. Fordi så kan vi holde den stue rent, tænker jeg. Ja. Eller nogenlunde i hvert fald. Ja, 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 ja. Så Chris, du starter. Nå, og det er desværre ikke mit tid til i aften. Det er jo tak for jer. Det er jo snyd, for så skal han vælge en ud af de 10 Danmarksmesterskaber, han har. Det var ikke, eller, det var ikke et dansk mesterskab, men... Det vildeste basketoplevelse, men det tror jeg ikke rigtigt, det er det. Din 3-points ja, score den har faktisk lige været på Facebook her. Så lige, den var på Facebook her. Bakken lagde den op her igen her i forgårs. Nå, det var sådan meget. Vildeste oplevelse. Jeg tror, det har været at komme til USA, da jeg var 16. Jeg voksede op på Bornholm som en mega generet, tynd lille dreng. Eller ikke, men høj, tynd dreng, som var mega generet og ikke turde få nogen venner overhovedet og snakke med nogen fremmede overhovedet på nogen måde. Og har altid været ja, mamas, ja, ja, og totalt hvad hedder sådan noget? Introvert. Ja, også det, men jeg kender dig. Så bare nævnt op derovre. Kikset nej, introvert. Kikset introvert. Nej, men altid været sådan et tryg at snakke med mine forældre. Og ikke rigtig ture at være ude og altså alt sådan nogle ting. Så for mig at tage den der tur til USA som 16-årig, sige ja til det, var nemt nok, men så da man så skulle afsted aften før og sige til sine forældre, og tage til USA, og sidde en flyver i de der små 16 timer, der var, det tog at komme derover. Altså, jeg sad, altså, stort tudet halvdelen af de der 16 timer, ja, ja, for jeg var så fucking skrækslagen, for hvad der skulle se, og vidste ikke, hvad der skulle ske. Men det var helt klart den bedste oplevelse, jeg nogensinde har haft, og det mest positive, der nogensinde er sket i mit liv, selvom det er mest, altså mest skræmmende og forfærdeligt, og noget, jeg, altså, hvor vildt det var. Så bange for at gøre. Mm. Det tror jeg nok, det er nok en af de bedste oplevelser, jeg nogensinde har haft. Det var den der, at komme og gå fra at komme i Danmark og komme til Californien. Og inden for det første 24 timer, følte jeg så til rette i et helt andet land. Hos en anden familie, som bare tog sig ind, som var inde i deres egen. Ikke? Og det bare klikkede. Det ja, det både til hatten af til min værtsfamilie. Mor og Christian og Kenneth og Peter for at tage sig af mig og tage mig ind og behandle mig som en af deres egne. Og så også mine forældre til at, altså jeg er vokset op som enebarn som og have deres barn som 16-årig der siger, nå men tager lige over til USA med 5 os. Det er sgu heller ikke nemt. Så ja, det har nok været den største oplevelse i hele mit liv. Og en der har skabt og formet mig ind til den person jeg er i dag. Mm. Hvad var setupet da du skulle til USA? Var det for at spille bold? Nej, det var faktisk bare for at komme over. Jeg havde jo kun spillet basketball der. På det tidspunkt havde jeg jo kun spillet basketball i,
i halvandet år eller sådan noget, og det har kun været i Rønne RK klubben, så på en halv. Så basketball var jo ikke egentlig det, som jeg tænkte. Det var ikke det, der var set op. Var det fordi, du skulle gå på high school? Eller? Det var fordi, jeg altid gerne ville til USA og gå på high school. Jeg havde så mødt en dansk familie på en camp i Hørsholm. Min første basketballcamp nogensinde, efter at have spillet halvandet år, hvor jeg var på Hørsholm camp i, jeg tror det var 92 eller ja, 92. Og kendte ingen, og mødte så. De var så hjemme fra USA, og den ældste knægt var så på den her camp for at lave et eller andet, mens de var hjemme i Danmark. Og der faldt vi så i snak. Og de har så haft au pairs over før. Så vi faldt i snak, og jeg sagde, kom over, og så fandt vi en billig organisation, for vi havde ikke penge, eller mine forældre havde ikke penge længere til at betale de der 60-100.000 koster forsikringer, og hvis du skulle have en i store organisationer. Så ja, det var ligesom sættet, men det var ikke på grund, altså det var ikke for at spille basket, men det blev det så. Jeg lavede også alt muligt andet ved første år. Spillede vandpolo, spillede volleyball, spillede basket. Okay, ja. Snipperen. Jamen jeg sidder her og har tænkt, at hvad skal man vælge? Skal man tage fra DJ-verden? Skal man tage fra privatlivet? Men jeg tænker, så kan vi tage fra arbejdslivet, den vildeste oplevelse, til næste podcast. For så tager jeg også en fra privat. Og den vildeste oplevelse, jeg har oplevet, så fra inden for min private verden, det var da jeg mødte Chris. Nej. Det var faktisk allerførste gang, jeg kom til Slovakiet. Jeg havde været 10-11 år for at møde hele min familie. Du var 6, da du kom, ikke? Nej, jeg var 6 uger gammel. 6 uger gammel, ja. Ja, da jeg kom til Danmark. Jeg blev født i Østrig. Så jeg har faktisk ikke set min familie. Jeg har måske lige husket at snakke med i telefon med dem og set billeder. Men jeg har aldrig set dem face to face på grund af kommunismen, Berlinmur og alt det der. Det var først efter alt det forsvandt der i 89. Det skal jo lige siges, for lige følge op på det. Er Roberts forældre, det kan du også selv sige, de ja, flygte dernede fra, inden du blev født? Begge mine forældre, de er jo fra Slovakiet, og det er min søster også, og de er jo født og opvokset dernede. De flygtede så derfra på grund af kommunismen, og jeg kom så til stede i Østrig. Så jeg har aldrig været i Slovakiet på det her tidspunkt. Okay, så det var simpelthen pop your cherry. Yes. Så det var den vildeste oplevelse for mig, som 10-11-årig lige pludselig kom derned, se hvor ens forældre egentlig har opvokset, selv min storsøster, og se alle de mennesker, fordi min mor, hun har en stor familie. Og så står der bare et hav af mennesker omkring dig, hvor alle folk bare sådan, de ved, hvem du er, men jeg aner ikke engang, hvem 5% af dem er, og alle folk, de er bare glade for at se mig, og give mig krammer og kys på, og hive mig i kindbenene, mormor her. Ja. Så det var både en god og meget surrealistisk oplevelse at opleve. Så vildt altså. Men man har bare ikke det bånd, som de andre har. Nu er jeg bare lige nysgerrig, sådan som 10 år, der følte du dig som dansker, en fra Slovakiet, eller en fra Slovakiet, der boede i Danmark? Altså, fordi nu, det har jo rigtig meget at gøre med, hvordan ens forældre snakker til hinanden derhjemme, og hvordan det er derhjemme, om man følte, man var anderledes end de andre danske børn. Jeg prøvede altså, havde du noget bånd til Slovakiet, udover at du vidste, nej, at dine forældre og din søster var derfra? Overhovedet ikke. Så du følte dig ikke... Overhovedet ikke. Jeg følte mig dansk, fordi det var 6 uger gammel, ikke? Så det var ikke særlig meget, jeg var. Mine forældre vidste ikke engang, at jeg snakkede slovakisk. De har altid snakket slovakisk til mig herhjemme, sådan at vi kunne lære det, og man vidste sproget, det var selvfølgelig klart, ikke? Men første gang, de oplever, at jeg overhovedet snakker slovakisk, det er faktisk, når jeg går på efterskole. Og da jeg gik på efterskole, havde man desværre ikke mobiltelefon. Så det var mønttelefon, man skulle ringe hjem. Og så var jeg sådan lidt... Der var kø bagved mig, de skulle fandme ikke høre, hvad jeg snakker om med mine forældre. Så fik bare på projektski. Så gik jeg sgu bare på slovakski. Slovakski, gulaski. Og der var mine forældre sådan, what the fuck? Hvad sker der her? fordi jeg snakker altid dansk til dem. Også da jeg var hjemme. Så jeg har altid følt mig som dansker. Uden tvivl. Så. Det må også være vildt, altså, fordi du, altså alle de mennesker, der har jo, de har jo et bånd til dig. Jamen, de har et bånd til hinanden, fordi... Og de har et meget stærk bånd dernede. Ja, ja, præcis. Dem, der blev dernede, de var jo, rykkede jo rigtig tæt sammen i bussen. Præcis. Altså, en familie i sådan nogle lande, der er jo tætte. Jamen, sådan som de bor dernede fra min mors side af. Min mormor havde et hus sammen med min morfar, og så havde de marker og alt muligt. Så havde de udstødt til alle børnene, og min mor har, jeg tror det er 6 ja, nu er de så 15, en af dem desværre gået bort. Så de fik alle sammen hus der omkring, så de har jo alle sammen altid været tæt på, fætre og kusiner, alle sammen vokset op fra day one af, ikke? Og
lavet ballade i den lille landsby, hvor de kom fra. Ja, og gulasch hver maj. Ja, hver maj. Gulasch konkurrence. Yes. Og så kommer man lige bare dernede, ikke? Overhovedet ikke set noget i den dur. Nu er jeg jo heldigvis, jeg godt nok er vokset i Gellerup i tidernes morgen. Men det er overhovedet ikke noget at sammenligne med, hvad de har dernede fattigdom, og hvor crazy det egentlig kan være. Så det er jo helt kulturschok, man kommer ned til og bare kigger bare sådan... Det regner en af mormors tag, mere eller mindre, ikke? Mm. Hvor man tænker... Det gør det trods alt ikke i Gellerup. Dog ikke. Der sker så alle mulige andre sjove ting. Jo. Men, og heller ikke i Casa Robert. Nej. Piger. Ikke helt hernede i... ikke, det er derfor, vi sidder i kælderen. Det regner om på. det var en god. Så. Chops, var det Amigaen som femårig? Ah! Trommesoloen til konfirmationen. Puk Maxine. din store... Nu skal jeg være sød. Nu skal jeg være sød. Du føler en lille hits her. Nej, det er ikke der, man bruger den. Nej. Jo, det er det. Det er, når en brokker sig og skaber sig. Jeg briller dig. Du brokker dig med et smil på læben lidt. Jeg har aldrig brokket mig i mit liv. Men, jamen altså, jeg synes jo, for at gøre det rigtigt, så starter vi også herfra, udefra ind. Så det er dig først. Nå, jamen, jeg kan godt sige, der er sgu sket mange ting. Men jeg sidder og tænker over det sådan lidt, så tror jeg, det har kommet til at lyde en lille smule selvfed, men det er faktisk ikke det, det drejer sig om. Men jeg kan huske en jul, hvor jeg sidder derhjemme med mine forældre og min søster og min bror og min daværende kæreste. Min søster, hun er psykisk syg og er på et opholdssted. Og hun var i en periode, hvor hun tit blev indlagt, fordi hun havde uro i kroppen og kunne godt finde på at gøre nogle ting, hun ikke skulle. Men når hun var indlagt på den lukkede, så fik hun sådan en dyne med kugler i. Sådan nogle store kugler, og det hedder bare en kugledyne. Kan du huske det? Ja. Nå, men det er så noget, som man giver til nogle af de her mennesker, der har noget angst og noget, fordi så føler de sig mere beskyttet om natten. Min søster kunne så ikke få sådan en bevilget. Det var første historie. Så min storebror, han er en meget, meget stor mand. På det her tidspunkt er han 240 kilo. Og han har så fået bevilget et 9-ugers ophold, mener jeg det er. 9-ugers ophold på et fatcamp. Og det har han været nogle gange før. Og det går faktisk rigtig godt. Han har faktisk tabt sig rigtig mange kilo den her juleaften. Men han er færdig midt i januar. Det er historie nummer 2. Min far er meget syg på det her tidspunkt. Og det her, det er jo så en 4-5 år, inden han dør. Og må ikke køre bil mere og har en rollator. Det er historie nummer 3. Historie nummer 4. Okay, det er min mor. Nej, fordi jeg prøver så at sætte det op. Min mor står jo så for meget af det praktiske selv derhjemme, fordi nu kan min far ikke rigtig hjælpe. Og de bor et sted i et beskyttet område for ældre mennesker, hvor at man skal ud af sin bygning, altså ud af lejligheden, som egentlig ikke er lejlighed. Det svarer lidt mere til det, vi kender som andelsboliger. For at komme ud i et maskehal. Så der skal hun over, og hun kan simpelthen ikke løfte vasketøjskurvene mere. Og sidste jul, der købte jeg så et stativ, hun kunne sætte på og rulle derhen. Men hun faldt en dag, hvor det var glat derude. Så nu er hun simpelthen utryg ved at gå over vores tøj. Det er historie nummer 3, eller nummer 4. Er det ikke 5? 4. Okay. Jeg kommer så hjem. Jamen, min daværende kæreste, det skulle lige meget fucking. men jeg kommer hjem, og det skal sige, på det her tidspunkt her, jeg har jo lavet en masse ting, jeg ikke skulle. Og jeg har gjort nogle ting, der har virket rigtig godt, og så har jeg gjort nogle ting, der ikke virkede så godt. Og jeg har ikke været nogens... skuffelse som sådan, fordi... Men for mig selv var jeg ikke god nok. Jeg var ikke en god nok søn. Og jeg havde taget til Aarhus for at leve mit eget liv, og så kunne de fandme ellers bare rådne op, ikke? Det var ikke sådan, jeg havde det, men det var måske sådan, man kunne se det. Ja. Men den her jul... min søster åbner sin pakke, og vi har ingen traditioner for gaver hjemme os. Min storebror, han giver ikke gaver, og han modtager ikke gaver. Han får kun en punkt hver år med en 100 kroner sædel i. Og det er en stående joke, og så smiler vel det. Ha, ha, ha. Min søster, hun får et eller andet... handy noget med nogle farver og noget. Min mor, hun får noget sæbe og noget, og et håndklæde. Og min far får en bog om 2. verdenskrig. Og sådan har det været i 30 år. Ja, ja. Sådan er det altid. Og Anders, mig, får den billigste kogebog, mor og far kunne finde i Føtex. Gerne med noget at spise med prise sidste sæson. Noget. Sådan har det altid været. Det er ikke det, der betyder noget for os. Mm. Men den her jul her, og jeg tror heller ikke, det betyder så meget for min familie, men det betyder fandme noget for mig, der er kørt hjem. Jeg giver så min søster den her kugledyne. Det er en 7 kilos, den koster 8.500 kroner. Hun fik den her kugledyne her. Min storebror, som var på det her fatcamp, og fik den her punkt, i den punkt, der lå der ikke 100 kroner. For joken er jo, han altid kigger og finder de 100 kroner, og så siger han nej, 100 kroner. Ja, ja. Men der var ikke nogen 100 kroner sæt den her. Jeg har til gengæld lagt et kort, hvor der stod, at han carte blanche skulle blive
på det ophold alt det, han ville. Indtil han havde tabt det, han gerne ville, hans mål, det var 100 kilo, så ville jeg betale for det. Så jeg ville betale, for at han blev deroppe. Min far, så sagde jeg, far, jeg har købt en el-scooter til dig, så du ikke kun har dit gangstativ. Og her den 27. december, der kommer nogen og sætter en rampe op i huset, så du kan køre direkte ind og ud. Og til min mor, så siger mor, den 27. så kommer der en en vaskemaskine og en tørretumbler, der bliver installeret ude på jeres badeværelse. Og jeg ved godt, det her det lyder sådan meget, når jeg så kommer man bare og smed en masse penge. Men for mig, og jeg tror egentlig ikke mine forældre tog det så, men for mig, så betyder det, at nu giver jeg fandme noget igen. Jeg giver noget igen af den succes, jeg nu har skabt. Og at de skal ikke tænke på mig. Jeg har det okay. Så det var min plan med den her jul, og folk græder, og folk er glade og sådan noget. Men jeg kan huske den der eufori, der vi, det var det, vi bestemte os for, da jeg kører hjem. Jeg tror aldrig, jeg har haft det bedre med mig selv i mit liv. Og jeg har aldrig haft det bedre med mig selv. Og det er ikke kun fordi, at det kostede penge. Jeg købte nogle ting, min familie manglede, fordi de ikke havde ressourcerne. Jeg gav dem jo ikke bare penge. Altså, nej. Jeg gav dem det, de havde behov for. Ja. Og min storebror endte med at tabe langt over 100 kilo. Fedt. Og kom tilbage og kom på arbejdsmarkedet. Han tog så vist det hele på igen, men har så tabt det hele igen nu. Han går, jeg ved det ikke helt, Michael, du må lige rette mig i kommentaren. Altså, vi snakker 100 km om ugen, og det har han gjort i flere år. Sådan. Hans plan var at gå fra Struer. Ja, hans plan var at gå fra Struer til Grelin og spise frokost, og så gå tilbage igen. Altså fra Struer til Aarhus. Og ikke på en dag. Nej. Men altså, jeg skulle lige til at sige, så skal han løbe. Stille og roligt tempo. Men han går hver dag nu. Han har så fået gastric bypass nu. Og det kommer jo af, at da jeg betalte for, at han tabte sin vægt, der kom han hjem og tog det hele på af mange grunde. Men han blev så, du ved, træt af, at han havde skuffet mig, at han lige pludselig, uden nogen som helst hjælp, begyndte at gå og tabe alle kiloene. Min søster er et langt bedre sted nu, ikke på grund af kugledynen, men fordi mig og min søster connectede lidt igen, fordi nu ved hun, jeg passer på hende. Min mor og far er så døde, men de vidste, at det var okay at spørge om hjælp, hvis jeg skulle med min far på hospitalet, fordi der måske var en udlands narkoselæge, han ikke forstod, så var det okay at ringe og spørge. Fordi det gør sådan nogle mænd jo ikke. Altså. Så for mig, og da far døde, jamen, så var mor tilbage. Hun manglede sgu ikke noget. Jeg sørgede for, at hun kom på det hospice, hun skulle, og hun var tryg, og min storebror var der ved hende hver dag og sådan noget. Jeg ved bare, jeg kan bare huske den dag, jeg kørte hjem den juleaften. Der var jeg sgu, altså. Ja. Jeg var glad for mig selv. Jeg havde den der eufori af, at jeg havde været med til at bidrage med noget positivt. Ja. Til nogen, som måske manglede noget, som jeg kunne hjælpe dem med. Ja. Jeg er ked af, at det skulle være penge. Jeg havde håbet, at man kunne sige, brug noget mere tid med sig, eller men du ved, det var en rar, rigtig rar følelse. Det tror jeg, det var nok højdepunktet i sådan mit personlige liv, altså som menneske. Det var som om, det var en drejepunkt, ikke? Ja, da. Det var ligesom der, hvor jeg gik til at sige, at min succes kan man godt dele med andre, og der er andre, der er lige så vigtige, som jeg er. Altså fordi, da jeg startede min kok, så var det bare fuld fart frem, ikke? Ja, folk skulle bare flytte sig. Præcis. Hvor nu er det mere, lad os nu alle sammen være med, ikke? Ja. Ja, til sidst, så kan vi lige nå dig, Tobi. Heller ikke med at følge den. Ja, det tænker jeg også. Jeg synes nu, jeg prøver at lægge den op. Læg den op. Jeg synes, du er også over. Jeg var lidt inde på noget andet end Robert og Kristi. De er noget i deres hvert fald. Nej. Jeg tror faktisk, det er præcis det samme. Det er præcis det samme. Fordi for mig, undskyld, det er selvfølgelig din tur. Det var life-changing for mig at vise, at jeg kunne det. Det var life-changing, at det hardcore arbejde og den psykopat, jeg har været for at nå dertil, kunne godt blive til noget positivt, og jeg ikke behøvede at blive ved med at gøre det på den måde. Men man kan også sige, at bare fordi det er hans succes, det er jo, det, for dig kan det jo være noget helt andet. Det er jo værd, at du har fået den første toiletrulle, det var måske den fedeste oplevelse for dig, ikke? Det er jo det er forskelligt fra person til person, jo. Men det er jo det, hans var jo life-changing, lige så vel som her, og det her, det var også life-changing for mig. Og fordi, på en eller anden måde, så var jeg heller ikke sønnen mere. Det var så, en eller anden måde, så tog jeg over som familiens overhoved. Ja. Fordi min far var syg. Jamen så, der er jo mange historier, men altså en af mine historier, det var jo blandt andet, at min rigtige far, Richard Borges, ude fra Grenoa, tidligere fiskeskibber med egen kutter, han har jo sådan ikke været alt for heldig den sidste periode i hans fiskeriliv, og har faktisk, man har været tæt på at miste ham flere gange, fordi at han er en hård nyser, og det her det er lige så meget en historie om, at lige meget, hvor mange gange man bliver banket ned i jorden, så skal man bare rejse sig op igen og kæmpe videre. Det er min far bare et stjerne
eksempel på. Som Rocky sagde. Jamen altså, min far, han er faktisk en slags Rocky, kan man godt sige. Altså, du ville kunne mærke auraen omkring det, men nej, det var jo sådan i 97, der min far, han var jo fem aldrig hjemme, han var ude at fiske hele tiden, men i 97, der var de oppe i Hirtshals, og de havde været ude at fiske i en uge 14 dage, og de skulle så have været inde og los, og så de jo tanket båden op igen med diesel og fyldt is på og gjort klar til at skulle ud igen. Og overfor ligger der så et værft i Hirtshals, der er ved at slippe en gammel coaster op. Imens de er ved at trække den her coaster op med spillet, for at trække den op på land, der springer vejeren og ryger fuld fart ned igennem havnebassinet over min fars fiskekutter. Så den bliver klemt og faktisk synker ind i havnebassinet. Kutteren? Ja. Det er jo 5 minutter forinden, der havde de siddet nede i styrehuset og drukket kaffe. Den eneste grund til, at de ikke var i den fucking båd, det er fordi, de skulle op og have et bad, inden de skulle ud og sejle igen. Den havde fået så hårdt et klem, at de aldrig nogensinde kom ud derfra. Fordi at styrehuset var blevet trykket sådan, at du kunne ikke åbne en døren, så de kunne komme ud. Hold op. Og skrueakselen, der måske er så tyk her, den er blevet bukket 5 cm. Det er altså meget for sådan et stykke tyk jern. Ja. Hold da kæft. Nå, lang, lang historie, som vi kan godt invitere min fiskeskibere på besøg en dag, hvis det er. Han er altid god for en historie. Men han får jo så repareret den her kutter her, den kommer ud og fisk igen. Han er jo så blevet presset rent økonomisk, fordi det tager længere tid. Det tog længere tid at få den kutter ud. Han fik ikke en ny kutter, fordi den skulle laves igen længere. Vi hopper videre. Der er så en påsk, hvor at han holder fri, hvor at hans kammerater så er ude og sejle med båden. Og de ligger og slæber op langs Sverige, og der er stærk strøm. Du slipper jo både travl og skovl efter sådan en tråler der. Både skovl og travl. Ja, og så vender de jo en gang imellem for at skal trække den anden vej nedad igen. Mm. Lige pludselig så er der noget, der sætter sig fast nede på bunden. Så lige pludselig så sidder alle grejerne ude på siden af skibet, mens de er ved at vende. Og så på grund af den her stærk strøm, så vender bunden i vejret. Så heldigvis overlever min fars kammerater og kollegaer, fordi han har selv designet det nye styrehus, så der var et kæmpe vindue, man kunne åbne, man kunne komme ud af. Så lang historie kort, så får min far en ny kutter igen. Denne gang, der er han så ved at være, der er han så rigtig, rigtig presset økonomisk. Jeg har selv været med til at lave den her kutter ude i Grenaa Havn. Altså, vi har brugt hele sommeren på at lave den om. Han har selv været på at hente den i Sverige. Men min far, han er jo bare, han skal bare fucking ud og fiske, fordi der skal tjenes nogle penge. Og det, så han tager ud i fucking lortevejr, der nærmest bliver til orkan. Og midt i det hele, mens de er ved at fiske, så sætter grejerne sig fast, altså travlen og skovlene sætter sig fast. Og inden min far, han når at komme ud for at skal klippe de her vejer for at smide grejerne, for at båden den ikke skal synke, der står røven under vand, og det er altså orkan, og det er virkelig, virkelig lortet vejr. Og han har nået at sejle med den her kutter i 4 måneder. Der var han altså ved at smutte fra mig igen. Han når heldigvis at komme i en redningsflåde sammen med alle de andre, der er med ham ude at fiske. Men de kunne faktisk godt have været rigtig, rigtig, eller ikke have været i dag, fordi at den her flåde, der er sådan en line, der havde sat sig fast, imens båden var ved at gå ned, og helt tilfældigt, så er der en af hans kollegaer, der har i panik har taget en kniv i munden og svømmer rundt i vandet mod den her flåde med en kniv i munden, og på grund af den her kniv, der de kunne skære den her line over, ellers så flåden blev trukket med ned under vandet. Jeg håber ikke, din far stadig har en kutter. De ligger så i den her flåde, redningsflåde her, og der kommer så heldigvis et større skib og lægger sig op på siden af flåden, hvor der er læ, så de kan komme op. Min far, han fucking efter den her vilde episode, vælger så at få en fucking fiskekutter igen. Nej, nu stopper. Jo. Og nu begynder jeg altså snart at altså, give mig det nummer der. Og han tager så ud og fisker med det her lort igen, film, og der skal lave fucking fiskes hele tiden. Ja, helt målløst. Det, der så sker den her gang heldigvis, det er, at ud fra Hvide Sande, tror jeg, eller Tyberon, der går gearet på båden i stykker, så de bliver skyllet op på land inde på stranden. På det tidspunkt, der siger min far heldigvis,
Der siger min far heldigvis, nu gider jeg ikke det her fucking lort længere. Og, så og det siger, er der euforihistorien kommer. Ja, og så siger resten af familien, inklusive mig, det er vi fandme glade for, for vi kan fandme ikke holde til det psykisk længere. Nej, det kan jeg nogen lyme godt forstå. Men hver eneste fucking gang, der han bare fucking kæmpet på igen, ikke også? Ja. Prøv at høre, der har jeg kæmpe far, respekt for min far, men jeg er fandme også glad for, at du har valgt at få et arbejde på landjorden i stedet for. Din far, nu kender jeg ham ikke, er en gammel idiot. Ligesom min far er en gammel idiot, du ved, med forhøjet blodtryk og få lavet ballonudvidelser i hjertet, for at vide, at han ikke skal løfte tungt. Jamen, der er lige en sten i haven, den skal lige fjernes. Ja. Idiot. Robert far er idiot. Ja, min far er idiot. Nu skal du lige lade være med, Josef, nu skal du lige tage en chiller og sådan, er op og kravle på tagen. Det var dengang, og de spørger jo ikke om læger. Altså, ej, det er jo ikke aldrig, fordi din far... Det gør min far fandme heller ikke. Åh, det klør. Åh, der er noget i min lunge her, jeg ringer lige. Nu har vi så ikke tid, vi er ved at... Ej, men jeg vil bare gerne lige sige, uden lige hurtigt at tage pis på en meget, meget, meget alvorlig historie, så er jeg da glad for, at ja, din eufori kommer måske et andet sted for vores andre, men jeg kan godt forstå det der med, okay, selvom at man er en voksen mand, nu skal jeg det mindst ikke tænke på... Bekymre sig om det. Ja, fordi en ting er at bekymre sig om folk, men når de vitterligt har været ved at krasse af x antal gange i den samme situation, og så er de gået ud i situationen igen, så kan jeg godt forstå, at man som søn er sådan lidt... Men det er da meget passende. Det er sgu ikke dit tække længere, det der. Det er da passende nok, at alle vores historier, det handler om familie på en eller anden, måde i hvert fald. Jeg synes, det er noget dyb shit. Jeg er interesseret meget... I'm out! Drop the mic. Jeg er meget spændt på at se, hvad afsnittet kommer til at hedde. Ja. Vi har heller ikke mere tid. Nej, vi er faktisk lidt over tiden i dag, men det er vi må tage den op næste gang. Vi tager den op næste gang, og der snakker vi om arbejdslivet. Tusind tak, fordi I fulgte med. Like og subscribe. Like og subscribe. Spørgsmål. Og tak, fordi I kiggede med. Og god corona-åbning næste uge. Husk at støtte jeres lokale restauranter. Og kom ud og lege med jeres legekammerater. Kommer lidt link nederne. Kommer link ned. Peace. Peace. Peace.